Stor som sol, det er sådan lidt Some Kind of Monster møder The Big Lebowski. Hvis man er nysgerrig på, hvordan det føles at være Danmarks største rockband, så Kasper faktisk fanger det rimelig godt. Der er nogle store egoer i. Der er nogen, der har noget succes. Der er nogen, der har en plan, eller måske tror, de har en plan. Og så når de et eller andet sted hen, men hvor de når hen, det er egentlig lidt usikkert. Det er også en film, der handler om, hvad det egentlig er, målet er med det hele. Men man har det sgu ret sjovt og godt, mens man ser den.